Torsdag aften er der et sandt sydeuropæisk drama på programmet, når Grækenland tørner sammen med Italien. Italien er favoritter til den her kamp, og jeg tror da også, det er dem, der ender med sejren. Jeg har dog en lille fidus til, at vi ikke får særlig mange mål, og den er altså står kryds ved pausen, men Italien nok skal nappe en pind til allersidst. Derfor spiller jeg heller i fuldtid, hvor vi altså har kryds ved pausen, og Italien som vinder. Rigtig god kamp.